Aløjsa, så er det gjort nok kraftedeme igen. Og denne gang er det med en unboxing. Ja, jeg har fået så en lille fin pakke her med posten. Det er noget, jeg har købt ved CC Merch, som muligvis kan gå ind og blive merch-leverandøren for Slacker from DK for fremtiden. Men det må vi se på, hvad de har at tilbyde os her efter uge 31 en gang, hvor han kommer hjem fra ferie. Så jeg valgte, at købe en prøve fra hans merch shop for at se, hvad CC Merch kan lave for en. Det er altså den lille pakke her. Lad os så se, hvad der er der i. Jeg ved godt, hvad der er i, men jeg vil bare vise det for jer. Noget, I kan komme til at købe i den merch shop, der muligvis bliver åbnet op for CC Merch. Hvorfor er det jo, at han har en rigtig god ferie? Ligesom jeg har en god ferie lige nu. Nu har jeg sommerferie. Kig ud af vinduet, er det ikke særlig meget sommer i dag, selvom solen kigger frem en gang imellem. Men vi heller ikke have det der sommer, de har i Sydeuropa. Det er lige intent for mig. Måske en gylden middelvej. Måske sådan 25 grader, det ville også være dejligt. Ja. Så har vi så sådan lidt plastik her. Ja. Inde i kassen, der var der endnu en kasse. Så er det nemlig det, vi kan kalde for en dobbelt unboxing. Sådan en lille en her. Den her kasse må jeg nok hellere gemme. Det kunne måske være, at jeg kunne bruge den i dag til at sende noget ud med. Ja, lad os så se en gang. Det er her, man skal åbne. Ja. Det ser faktisk lovende ud. Den her kan jeg så ikke bruges, efter jeg har brugt den. Whoopty. Der har vi så dyret. Så en lille fin kop her. Ja. Det kan noget. Se rigtig flot. En Slacker from DK-kop. Sådan der. Det kan noget. Det er sammen flot. Ja. Den her kop, den får 6 ud af 6. Vaskebjørn. Og så er den også til med billig. Den kostede 60 kroner. Der kommer portoen oveni, så er det 110. Det er billigere end som inde på min nuværende merch shop. Sådan der. Og det ser rigtig godt ud. Så nu tager jeg en, der kom fra min nuværende leverandør. Prøv at se. Rigtig flot. Ja. Det samme type. Ja, ikke så stor forskel. Den er så en anelse billigere. Men de er også lige gode og lige pæne. Man er bare lige, at jeg også har fået tryk på den anden side, men så må man, når man sidder og drikker den her på streamen, så har man sådan her fremme. Ja, så kan man se mit glade ansigt. Godt nok så jeg sådan ud for noget tid siden, men det har også været igennem en app, så jeg er blevet animeret, så jeg er også blevet lidt pyntet på. Men i bund og grund er ansigtet mit. Så det. Så men husk at like den her dejlige video her. Og hvis I ikke allerede gør det, så subscribe til mig. Og jeg kan også findes på twitch.tv/slackerdj og twitch.tv/slackerfromdk. Og indimellem så er jeg også på TikTok. Der er også slackerfromdk. Og på Kick. Er det kick.com/slackerfromdk? Ja, på alle de største medier er jeg slackerfromdk, så følg mig overalt.
Yay! Og det var alt, hvad jeg havde for i dag. Som altid, happy streaming. Ciao.